Jeg hedder Britta Brandt, og jeg har skabt Global Knowledge. I Global Knowledge tilbyder vi support, det vil sige almen støtte og guidning i hverdagen til at få livet til at fungere. Og så tilbyder vi netværk. Jeg kalder mig selv international ungdomskonsulent. Jeg vejleder og guider. Global Knowledge bygger på min personlige erfaring gennem frivillighed og gennem arbejde med målgruppen de unge internationale studerende. IB-uddannelsen er en krævende uddannelse, og det er en uddannelse, som åbner døre. Unge i den interkulturelle kontekst er noget helt særligt. Man vil have en global karriere, og man vil ud og gøre en forskel i verden. Det vil sige, at man har brug for at komme derfra med gode resultater. Den her gruppe er fantastisk at arbejde med. Der er et kæmpe behov for at hjælpe dem med at gøre livet bedre ved at hjælpe dem med at skabe trivsel i hverdagen. De kommer med en kæmpe energi og en lyst til at møde verden. Inde bagved den energi, der er der også en sårbarhed, som man skal passe på. Og er der noget, man ikke kan gøre på medier og via Messenger og via FaceTime og telefon, det er det der kram, hvor man virkelig mødes som mennesker og kan mærke, at den anden er der. Det er en snak, det er en kop kaffe, og det er knus og et par tanker om, hvordan andre har gjort det før dem. I Global Knowledge kan vi hjælpe skolerne med at hjælpe eleven. Her er det faktisk min erfaring, at man ude på skolerne er glad for at have en ekstern dansk voksen, som også er en, der kender den unge og ved, hvordan han eller hun er, når de er i trivsel og har det godt, og som har nogle andre værktøjer at spille ind i. Det er det, der er selve kernen i produktet.